På Carlsberg Camping har vi en rigtig dejlig hal. Hvis vejret er dårligt, så kan man komme ud og spille badminton, klatrevæg, og vi har forskellige aktiviteter. Og ellers så er der masser af muligheder. Hvis I kigger her på vores dejlige kort over det sydfynske øhav, så er vi lige her. Inde i Svendborg kan I komme ud og se Naturama. Der er også besøg museum og tage en sejletur med Helge. Vi har en kulturkalender, hvor man kan gå ind og se, hvad der også sker af musik og underholdning i Svendborg. Langeland ligger jo ikke langt fra os. 12 km til Rudkøbing, og der kan man komme op og se Skov. Den ligger hernede, og der har vi også selve krigsmuseet nede i Koldkrigsmuseet nede i Bangkok. Det er også rigtig spændende. Ellers så er der jo både Egeskov og Gorillapark. Kom op og undersøg, hvordan det sydfynske øhav ser ud, også når det regner.